Hvad siger Jonas? Hvad er det? Må da kigge til din? Det løber først. Nej, jeg skal ikke se mig. Jeg kan godt, mand! Like. Seriøst? Det er rigtig, du Kom nu. Det er så fandme professionelt ud, det der. Kom så. Det kan man så lidt. Kom nu. Kom nu. Kom nu, mand. Jeg kan ikke se det. Karina, hvad er det der? Åh, skab, jeg skal bare lige igennem det der. Hold da op.